Jeg har også lidt, jeg godt lige vil have sagt, inden vi går i gang her. For det første, hvor er det dejligt at se alle jer dejlige mennesker. Og så i det her fantastiske lokale, med en helt flok musikere, som kan bare kan køre igennem her hele aften. Det er jo super. Så tak for det. Så vil jeg godt snakke om en ven, jeg har, det hedder Anton. Han hedder faktisk Jan Anton. Han bor nede på Store Møllevej. I ved der, hvor halvdelen af Amagers befolkning er født. Der lå engang en fødeklinik. Ja. Og Anton, han har sgu fødselsdag den 31. maj, og han bliver 50 år. Og ja, nu er det jo sådan, at jeg på den samme dato bliver 70 år. Og det er jo lige straks. Og så mange mennesker, som der er her, kan der ikke være nede i min havekoloni. Så jeg tænkte, altså, der var så noget til børnebørnene og alt muligt andet, ikke? Om I ikke ville hjælpe mig med at synge fødselsdagssang for Anton og mig selv. Så jeg må bede om at rejse jer op. Alle sammen. Og så starter vi med det. Er I der? I dag er Jenters fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. En dejlig chokolade og gaver til. Og det er også Jan Antons dag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade.